engang en ræv og en stork. Da hun inviterede storken til middag. De skulle have suppe, og så spiste de. Men storken synes, det var lidt irriterende, fordi han ikke kunne få sin mad op med det lange næb. Ræven, den kunne nemt spise det med en ske eller slikke maden op. Og så skulle de så inviterede storken ræven til middag også. Og så skulle de også have suppe, og så kunne storken nemt spise det med sit lange næb, imens ræven prøvede at slikke det op. Ræven synes det også var lidt sjovt, at fordi den også selv gjorde det. Så, hvad med ræven? Hvad har vi lært? Vi har lært, at man behandler sådan andre, som man selv vil behandles.